Hej, mit navn er Lasse, og jeg har fået 3 problemstillinger, jeg gerne vil svare på. Øh, vi har fået givet 3 kilder, 3 bilag, og vi har fået læst nogle lektier fra i går, som vi skal bruge til dag til kilden til at besvare vores problemstillinger. Først lyder, vi skal redegøre for hovedtrækkene ved globaliseringen af den tredje og fjerde bølge. Så skal vi undersøge med udgangspunkt i læst lektie og bilagsmateriale, hvorfor globalisering accelererer i 1990'erne, og hvilke konsekvenser det har for individet og samfund. Og der skal diskutere de positive og negative aspekter ved globaliseringen efter 1989. Vi tager den første. Tredje bølge, det er omkring meget det økonomiske område, som man ser, at den globale handel vokser eksponentielt, og produktioner spredes endnu hurtigere end nogensinde før. Altså man kan sige, at den internationale handel med varer blev i 2004 opgjort til 53 billioner kroner til servicen udstykket for næsten 13 billioner kroner. Det er helt ekstremt, kan man sige. Og så er den fjerde bølge, det er 2001, begyndte en ny, en ny trend i globaliseringen gøre, fordi det kom der oprør, hvor man begyndte at lave terrorangreb på USA i London, Madrid, Kenya. På Bali ændrede den dominerende tone, der blev tydeligt, at globaliseringen havde fået nye radikale konsekvenser. Og så skal vi gerne lige hurtigt tage den første redegøre, eller det har vi gjort nu. Så skal vi lige hurtigt undersøge udgangspunkt i læste lektier med bilag. Og så vil jeg starte med at forklare, hvad bilagene går ud på. Det første vi har, det er første kilde af Niels Meyer, Casinosamfundet i 1998. Og den tager fokus på i globaliseringen, negative sider og hvilke dårlige værdier den har spillet. Den kilde tager meget fokus på udspil af det negative princip, som lyder, de fattige bliver fattigere og kun de rige bliver rigere. Altså udover miljøet er det især de fattigste ulande, der bliver de store tabere ved gennemførelsen af de uhæmmede frihandelsprincipper. Det er belyst i en række rapporter fra forskellige FN's organisationer i de seneste år. Det kan undre, at de svageste igen bliver tabere i betrækning af de uundgåeligt af de økonomisk stærkeste markedskræfter, der dominerer betingelserne for vareudviklingen, kan man sige. Og det vil først og fremmest sige, det er multinationale selskaber, der kører en proces. Tilhængere af WTO og frihandel hævder, at det vil være endnu værre, hvis man ikke havde de her ensartede internationale spilleregler for markedskræfterne, og så vil processen af globaliseringen se endnu værre ud, end hvad allerede er. Som udviklingsminister fra et uland, som bliver nævnt den her kilde her, udtrykker det her: hvis jeg skal bokse med Muhammad Ali, er det en ringe trøst, at vi bokser efter de samme regler. Kan man så med det med argument mener han så, at ulandene skal selvfølgelig efter deres regler, og de kan jo ikke konkurrere med dem, for eftersom de er så høje op i systemet, de har så mange eksportydelser og ressourcer, så vil det være ingen kamp for dem at stille op mod dem. De vil stille op mod dem, de vil prøve, men de vil aldrig nogensinde vinde, siger han. Anden kilde, der har vi et billede af nogle demonstranter, der udfører noget hærværk på en politibil. Billedet har navnet Globaliseringsmodstand og er taget tilbage i 2001 i begyndelse af den fjerde bølge. Billedet fremviser, hvordan en modstander mod globalisering ville fremføre deres kamp i et øjebliksbillede. Men der er så de her tre forskellige former for, at man skal være modstander mod globalisering. Den første form, det er regeringens modstand mod overstatlig kontrol. Den anden, det er folkelige bevægelser eller NGO'er, der modsætter sig de, som er en udvikling, der skaber øget utryghed, ulighed mellem fattige og rige, og stadig mere magt til de transnationale virksomheder. Og så den sidste grund, det er den tredje form for modstand findes hos ekstremistiske bevægelser, som MQATA og de andre religiøse legitimerende organisationer, som har et formål i forhold til religiøst. Modstand mod de ovenstatslige institutter betyder, at der er flere lande, heriblandt f.eks. USA, ikke ønsker at lave bindende aftaler som f.eks. reduktioner i udledning af drivhusgasser. Så kan vi gå videre til bilag 3, og det forklarer en udvikling i verdenseksporten fra 1948-2003. Og det er udviklingsverdenseksporten i forhold til nogle lande som Nordamerika, Latinamerika, Europa, Afrika, Mellemøsten, Asien, her fra Kina, Indien osv. Og der vil jeg hurtigt fremvise det her dokument her, hvor vi kigger på bilag, så vi lige selv kan følge med. Hvis vi hurtigt kigger på bilag 3 her, så ser vi jo en udvikling fra 1948 til 2003
i nogle forskellige lande. Hvis man kigger på for eksempel på Europa, så kan man se, at udviklingsprocessen i 1948 lå på 31%, og så er den bare ved med stigende, lidt faldende omkring 1983, man stiger igen, og så stadigvæk hvis man perspektiverer fra 2003 til 1948, steget rigtig meget. Kontra andre lande for eksempel, som det kunne være, vi tager Indien for eksempel, som jeg sagde, 2,2% i udviklingsprocessen, ikke særlig høj, men den kommer også desværre til at falde, som går fra 1,31, 05, 05, 06 og 08. Og så lande som for eksempel Afrika, så er den også bare helt væk i forhold til 7,3, den startede i 1948, og sluttede 2,6. Latinamerika, som faktisk ligesom Kina, er næsten det samme, eller måske Asien, i Kina og Asien. Latinamerika er lige 11,4, og de har lige 2,2% højere, og derimod at Asien i 2003 ender med at have 26,8%, hvorimod Latinamerika kun har 3,1%. Det kan man så forklare i forhold til, i løbet af 1980'erne og 90'erne blev det almindeligt, at virksomheder flyttede deres produktioner til områder, hvor produktionen var billigere, og det skabte frygt for nogle konkurrencer. Altså så, hvad skal man sige, de her institutter, der havde de her store penge i forhold til de her lande, som havde ressourcerne, kunne flytte til de her andre lande i forhold til for eksempel, vi tager Indien for eksempel, eller vi kan også tage Afrika. Afrika havde en procent til start med 7,3, og så endte med at være i 2003 til 2,6, fordi de havde nogle produktioner til området, der voksede over, og så var det på den måde i stigende grad, at deres globalisering fra Afrikas side blev negativ i forhold til konkurrence, at de fattige igen bliver fattigere, og de rige bliver rigere, fordi de udnytter deres, deres land, deres grundregel, så de ikke følger de her regler, som bliver stiftet af FN og WTO, i forhold til de eksportregler, vi har lavet, hvorimod de kan bare få udresource af Afrika, fordi jo mere konkurrence laver, desto flere materialer de kan lave, jo mere materiale de kan lave, desto flere ting kan de sende ud på markedet og tjene flere penge. Så kommer det princip igen med ulandets modtagerne for premierministeren, at altså det er ligesom kæmpe mod Muhammad Ali. Afrika i den situation har jo ingen chance for at stille op imod dem, som rejser til deres land og udnytter deres land i forhold til ressourcer. De har ingen måde på konkurrence, de har slet ikke den samme arbejdskraft, og dermed så taber de kampen allerede fra starten, før den overhovedet startede. Jamen ja, og så skal vi lige hurtigt diskutere om de her positive og negative aspekter ved globaliseringen efter 1989 har gjort noget godt og skidt, og hvad der har gjort godt og okay. Første kilde, der kan vi sige, at den er meget god i forhold til det, vi har som problemstilling. Den er meget brugbar. Den giver godt indsigt tilbage fra 1989 eller 98, hvordan tingene så ud i forhold til globaliseringen i datiden i 1989, og så fortæller den også omkring, hvordan ulandene tog den her globaliseringsproces i forhold til nogle rige lande, der kom og udsourcede den, eller outsourcede den hedder det. I forhold til, at det var jo en negativ effekt, den havde der jo. Det kan godt være, at de rige lande blev rigere, men hvad kan man så sige, at de ikke havde brug for at blive rigere, eftersom de var allerede til at starte med. Så kan man så også sige, at ulandene bliver jo fattigere, fordi det gør jo ikke dem overhovedet, at de kommer og tager deres ressourcer. De er allerede lidt i forvejen til at starte med, så de tager bare de sidste for dem, så de ikke har nogen ressourcer eller nogen måde til at komme på handelsmarkedet igen og producere nogle af deres egne produkter, som gør dem relevante på nogen måde overhovedet. Så den her første kilde er jo meget god, den er brugbar, og den fortæller om de negative aspekter ved siden af sagen. Også nogle positive for de rige, men det er jo ikke dem, vi fokuserer på. Så den er hovedsageligt negativ. Bilag 2. Der kan vi se hernede med det på strandbilledet i forhold til politiulykken og deglobalisering af Göteborg, der sker her i 2001 i EU-topmøde, eller under et EU-topmøde, så står lige hernede under teksten. Der kan vi så sige, at den er ikke særlig god, vil jeg sige. Og grund til at sige, at den er så god til vores problemstilling, er fordi den giver det engangsbillede af situationen. Ja, jeg benægter ikke, at den ikke er rigtig. Det er rigtigt, det er taget. Og jeg vil også sige, at det heller ikke er nogen former for play-up eller noget som helst falsk. Men jeg vil også sige derimod, at det er jo et engangs øjeblik. Der sker altid nogle af vis og men moments. Der er ikke noget, der er 100% korrekt, og der har altid været nogle undtagelser. Men man har brug for noget mere dokumentation, vil jeg sige, i forhold til det billede, for at man kan støtte at sige, det er en helhedsting, der er sket. Hvis det kun er sket 1, 2, 3 gange i forhold til hele perioden, i forhold til demonstranterne, så vil man måske heller ikke sige, at det har været der. Derimod er billedet meget godt, og det giver et godt øjeblik af, hvad der sker. Men jeg vil derimod sige, at man har brug for lidt mere materiale, og lidt flere billeder til at opbygge det her. Så jeg vil sige, at den her kilde er ikke så god.
i forhold til bordbrødsmødet. Og i kilde 3, der har vi den her tabel igen jo, med udviklings i verdenseksporten. Og det er jo dejlige tal med data, og data lyver jo ikke, fordi de er jo bare kolde fakta. Og den er jo rigtig god. Og grunden til, at den er rigtig god, det er fordi, den på ingen måde, den er blevet, kan være subjektiv. For den første kilde, den kan være subjektiv i forhold til læseren, og i forhold til, hvad han mener og synes at skrive, fordi han kan selv bestemme, hvad han vil skrive ind på selve kilden, og hvad vi skal lære at høre, og høre fra hans perspektiv, hvad han tænker af tankegang og ideologi. Hvorimod kolde fakta er jo kolde fakta. Hvis 2 plus 2 giver 2, så giver det, eller 2 plus 2 giver 4, så giver det 4. Der er ikke mere end det. Jeg synes 5, synes 3, det giver 4. Der er ikke mere end det. Det her kolde fakta, vi kan bruge til at spejle over hele den udvikling, vi har haft, og så kan vi også se igen, at det her har haft nogle negative effekter i forhold til udlandene, som vi også talte om tidligere, i forhold til første kilde. Så hvis man perspektiverer første bilag med tredje bilag, så kan man se, at det er meget overens, det han siger er faktisk korrekt. I forhold til nogle lande som Afrika igen, har jo ingen chance i forhold til nogle lande som Europa, der kommer ned og outsourcer dem. Så dermed har de jo ingen handelsmagt længere på daværende tidspunkt. Tredje og første bilag er rigtig gode i forhold til vores primstilling. Andet bilag kan bruges, men ikke særlig godt i forhold kontra tredje og første. Og ja, det var det.